Hej YouTube. Ja. Det er sådan, at jeg har lige tænkt mig at vise, hvordan man får Counter-Strike Source. Altså, nej, ikke på den måde, konsol. Så det du gør, er faktisk bare gå ind her, bibliotek, og jeg klikker på dit Counter-Strike Source. Indstillinger, bla bla bla. Spiller konsol. Tryk her. Cool. Spillet. Fuck. Anyway. Kom nu, ses. Så. Klik. Okay. Det er den her lille, dem ser jeg også. Altså, ej, den her. Det er sådan set console. Så der var konsol her, fordi jeg har det på dansk, hvis det er på dansk. Og så går vi ned i, det er heller bedre at oprette en eller anden søge, og så ser vi. Okay, lol. Du. Fuck, det er for mange. Lad bare sige 9. Libres. Så venter vi lige sådan en gang, og så skal jeg lige vise nogle færdigheder, man kan. Off. Okay, så vi joiner en eller anden tilfældig server. Altså map, du ved. Så joiner der forskellige bots, hvis du så til se. Det vi kan kick Brandon her. Boop. Så er Brandon væk, og så kommer ham der hedder ud. Altså, når man kigger nogen eller et eller andet. Altså, jeg er ligeglad med, at man kigger bots. De kommer bare igen, så det er men du kan også cheat. Men det anbefaler jeg helst at gøre på din her, fordi sådan noget her det er ikke sjovt at gøre på den. Så det er ikke sjovt at gøre på den sjovt, hvis der er cheats det. Så det er sgu ikke sjovt. Save. Okay. Okay. Så det vi gør er at du kan også turn push. Er det gode med no-clip her? Prøv at se. Så er også godt. Prøve på en server, fordi det er ikke sjovt, hvad det hedder, fordi jeg kan lige skal sige, det er det ikke, men hver runde, så kan jeg lige se nu. Så forsvinder ens cheats, man har på. Og du har en speciel cheats, men det er pisse, den viser jeg. I gider ikke vise mig. Der er også nogle andre slags cheats her, men den gider jeg bare ikke. And go sleep again. The two next to say the cheats turn on in map position. So the position if y'all cheating in a tills. 3 to go. Go buddy. 2 enemies left.
noget så hjernedød, vi kan bare spille på det, og knive røven. Så det er ret sjovt, vi er hjernedøde. Vi skal bare lige være oppe med ham på ekspert, så tror jeg ikke, man kan man nok komme med held, altså. På ekspert står også spotter de en med det samme tid. Så ja. Hvis man for eksempel bruger dem på en server, starter som sådan en helt ny server, altså en man ikke kender og alt muligt, så ved man ikke om der er mænd i alle på, og der sidder en invitation på at cheat. Ja, som sagt, det kan kun ske, hvis vi cheats i sin T1, men jeg tror ikke. Der er nogle af dem, der er dumme nok til at rock, så... Eller uden at ja. Det er faktisk helt nice, det med konsole, men det er bare lige det, at man ikke kan bande folk med konsole. Fordi det er sådan en mando selvfølgelig. Jo, man kan godt bande med ID og IP og så videre. Ellers så kan man ikke. Godness, man. Nu er fucking sødt til toger. Nå, men jeg skulle spille lidt med nogle bots. Så vi er også lidt til tørket i dag. Jeg skal ikke ud. Så kan man se alle lige blive kigget her. Så switch. Så jamen, nu er bare lige det, jeg vil vise. Så ses YouTube. Yep, men her får det. Ses YouTube.